Ja, vi har fået til opgave at skrive en synopsis om medie og magt. Jeg vil lige til start med at gå igennem min synopsis, så I ved, hvad jeg kommer til at snakke om. Og så vil jeg lige fortælle mine problemstillinger. Først så vil jeg redegøre for medialisering som fænomen, herunder personliggørelse af politikken. Derefter vil jeg også undersøge udviklingen af danskernes tillid til politikerne. Og til sidst vil jeg så diskutere positive og negative konsekvenser af mediernes fokus på politikerne og deres skandaler. Jeg vil komme ind på emner som, hvordan politikken foregår i dag. Jeg vil komme ind på, hvor meget medierne betyder i dag. Og så vil jeg redegøre for medialisering som fænomen, personliggørelse af politikken og konsekvenser af medierne med fokus på skandalerne. Og så vil jeg undersøge, hvordan vores tillid til politikerne er. Og så vil jeg kigge på, om medierne blander sig for meget. Altså det med, at de går ind og tjekker politikernes privatliv. Og så vil jeg diskutere skandalerne og positive og negative konsekvenser ved medierne. Og så vil jeg fortælle lidt om Im Nielsen. Yes. Hvordan politikken foregår i dag. Altså man kan sige, at det foregår meget mere hektisk end for 50 år siden. I dag har medierne lige så stor betydning for politikerne, som borgerne har. Medier og kommunikation har altid haft en kæmpe betydning i forhold til magt og politik. Man har det taget overhånd. Medierne har den rolle, at de skal sætte rammerne for det, for politikerne og befolkningen. Politikerne og befolkningen får deres informationer gennem medierne, og dermed kan man også sige, at de har en central rolle i demokratiet. Medierne formidler de politiske begivenheder, så vi borgere bedre kan forstå dem. Nogle gange formidler de dem for let, og andre gange formidler de dem for meget. I denne synopse vil jeg komme ind på, hvordan eller hvor meget medierne betyder for den danske politik, for samfundet og ikke mindst for politikerne. Medialiseringen handler i bund og grund om, at politikken bliver mere og mere afhængig af medierne og mediernes logik. Vi er begyndt at bruge TV-avisen og billeddækning. Man kan også godt sige, at medierne fungerer som et mellemled imellem borgerne og politikerne. Igennem medierne får vi at vide, hvad de politiske aktører mener og gør. Man får nye informationer om, hvad der er sket med partierne siden sidst. De politiske partier har også i de sidste par år, jeg tror det er flere år siden, begyndt at ansætte rådgivere, som ved, hvordan medierne fungerer. Og det er deres mål at komme ind til medierne med de politiske budskaber, de har, og deres nyheder. Og rådgiverne skal også sørge for, at det kommer ud til os. At være politiker i dag handler meget om, at deres personlighed skal være i fokus, og det handler i den grad om at være troværdig. Det er en af de mest centrale aspekter, som man altid vil blive dømt for, hvis man er politiker. Man skal begynde at tænke på selskabelighed og synlighed, og det er rigtig vigtigt, at man holder, hvad man lover. Medierne er dog også grunden til, at der sker nogle kampagner som negative kampagne. Det er, at man går imod sine modstandere politisk og personligt. Her fokuserer man så på løfter og løfter opgaver, som man ikke har kunnet udføre. I kampagner vælger man så at gå imod de usikre og ikke kernevælgerne. Dem, der ikke rigtig ved, hvad de stemmer på, er nemmere at blive overbevist om at man for eksempel ikke har løftet dit og dat. Hvis man altså ikke har holdt, hvad man lover osv. Hvis vi nu kigger på billedet Velkommen til Socialdemokratiet eller den sociale gennemsigtighed. Den er her. Ja. Den her artikel fortæller noget om, at man ikke ved, hvad skandalerne skyldes. Det ved ikke, om det er politikernes skyld, om det er mediernes skyld, om det er befolkningens skyld. Skandalerne stammer fra USA, og det er også her, den negative kampagne bliver brugt rigtig meget. Men man kan også sige, at alt i alt, så er det skandalerne, der interesserer os mest. Jeg tror, det er de artikler, der får flest seere. Deres privatliv er mere spændende end deres politiske liv, og det er også her, at personliggørelse af politikken kommer frem. Man skal finde ud af, om de er troværdige. Vi vil gerne vide noget om deres personlighed, og vi vil gerne vide alt om dem, også privat. Danmark er jagthund, i Danmark er vagthund og ikke jagthund. Det fortæller Poul Schlüter
Han mener, at Danmark aldrig vil blive ligesom USA. Og det håber jeg rigtigt. Lige tilbage her. Vi danskere synes ikke, at politikerne er troværdige, hvilket også viser os, at vi ikke har så meget tillid til dem, som vi måske har haft. Hvis vi kigger på bilag tillid, helt ærligt, nej. Den er hernede. Yep. Den her artikel fortæller noget om en undersøgelse, hvor danskerne skulle give udtryk for, hvor meget tillid de har til politikerne fra 0 til 10. Her viste den her undersøgelse så, at gennemsnittet lå på et et-tal. Et sølle et-tal, som ikke overrasker professor Jørgen Andersen fra Aalborg Universitet. Han fortæller også om en undersøgelse, som viser, at flere og flere danskere er svært ved at bestemme sig for, hvilket parti de skal stemme på, fordi ingen partier repræsenterer deres holdninger. Men vi er også blevet mere kritiske. Vi stiller flere spørgsmål, og vi er bare blevet meget mere kritiske. Men Jørgen Andersen mener også, at den mistende tillid har været grunden som finanskrisen. Hvis vi lige kigger på det, står her. Når landet er i dyb økonomisk krise, giver det som regel stigende mistillid til politikerne. Danskerne bliver simpelthen i tvivl om, hvorvidt deres politikere kan løse samfundets økonomiske problemer. Han fortæller os noget om, at da man havde Fogh som statsminister, viste målinger en usædvanlig høj tillid til politikerne. Men da Fogh var statsminister, havde vi jo heller ikke finanskrisen. Det var først, da vi havde Lars Løkke som statsminister, at vi begyndte at miste tillid til politikerne. Han fortæller os noget om, at nu er det så Helle Thornings opgave at komme videre fra finanskrisen. Og det ikke er alle, der er helt, hvad kan man sige, enige om, de har i hvert fald også mistet deres tillid til Helle Thorning. Det fortæller ham Rune også her. Det er tydeligt, at mange af Socialdemokraternes kernevælgere ikke føler, at den politik, regeringen fører, stemmer overens med det budskab, de blev præsenteret for af Thorning under valgkampen i 2011. Det her er også igen noget at gøre med løfter. At det, man fortæller til os, det er også deres pligt, at de skal opfylde det og ikke begynde på alle mulige nye planer. Det, som de fortæller til os, det er det, vi gerne vil. Det er det, vi gerne vil støtte op omkring. Yep. Hvis vi lige går tilbage her. Så vil jeg lige kigge på en artikel om Lars Løkke. Den her. Den her artikel handler om Lars Løkke-sagen, som fandt sted i sommer. Her har man kunnet sige sin mening om sagen her til DR. Og mange mener så, at medierne er gået langt over stregen. Og det at sige, at Lars Løkke vil sige sit job op som formand for Venstre, er at gå meget over stregen. En af dem, som skrev ind til DR, var broren Henrik. Hvor er Henrik? Medierne viser med denne og lignende sager endnu en gang, at de undergraver demokratiet i stedet for at styrke det. Og der er også en anden, der skriver, Annette. Hun skriver, det ville være rart, hvis medierne ville holde sig til at beskrive og referere, og ikke selv lave og starte historier. Men dog skriver en anden bror også hernede. I dag er politik jo en velsmurt spinmaskine, som almindelige mennesker ikke har en jordisk chance for at gennemskue. Derfor mener jeg, at journalisternes opgave er så meget vigtigere. Man siger, at medierne er den tredje statsmagt. Her mener han så, at journalisterne ikke har gjort noget galt. Han mener bare, at politikken i dag handler om at gennemskue, hvilke kilder der er rigtige og hvilke der er forkerte. Så her kan man sige, at der er mange, der er for mediernes arbejde, og der er mange, grænserne er forskellige fra person til person, om hvor langt medierne burde gå.
tilbage her. Om Danmark kommer til at ligne USA. Om nogle år er der ingen, der ved. Men vi er godt på vej. Antallet af de politiske skandaler er steget i høj grad. Ifølge forskere befinder vi os i en skandalisering, og skandaler kan have en stor indflydelse på politikerne, på vælgernes opfattelse og ikke mindst for partiet. Medierne har til opgave at tone dem op eller ned. Hvis de bliver tonet op, er det det, vi måske gerne vil høre. Det er det, der får flest seere, hvis man kan sige det på den måde. Men er det rimeligt nok for politikerne? Hvis vi kigger på artiklen, mediernes rampelys giver ophold. Det gør jeg nede her. Den fortæller noget om, at medierne faktisk også kan have en positiv konsekvens for en sag. Her handler det om sagen i Nielsen. En lille nuttet pige, som mistede sin far til kræft i maj. Efter hendes far døde, afgjorde udlændingebestyrelsen, at ægtefællen havde en større tilknytning til Thailand end til Danmark, og dermed skulle hun så udvises. Det er desværre min erfaring, at medieomtale, og specielt på tv, og gerne bløde medier som Aftenshowet eller God Aften Danmark, især som Im Nielsen, kan være med til at betyde, at et nej ændres til et ja. Når jeg siger desværre, skyldes det, at det selvfølgelig er et demokratisk og retssikkerhedsmæssigt problem, siger Johannes Schmidt Nielsen. Så på den her måde kan medierne også gøre noget godt. Det er det, man kalder en identifikation. Vi får medfølelse for familien, og vi kan identificere os med det. I den her sag var det ikke sikkert, at Im havde fået et ja, hvis medierne var grebet ind. Men dog opstod der også en lille konflikt om nutidighedsfaktoren. Nutidighedsfaktoren har vist sig at have en del betydning gennem årene. Hvis du kan komme i fjernsynet eller ind på BT's sider med nogle fotogene billeder af børn og unge, som sidder og kigger travrigt ud over sortedomsdoseringen, så kan du rejse den her folkestorm, som fra tid til anden medfører, at du får opholdstilladelse på grund af sagens særlige omstændigheder. Men for et retssamfund er det ikke klædeligt, hvis nutidighedsfaktoren bestemmer, om du får opholdstilladelse. Så man kan altid sige, at der altid vil være uenigheder i en sag. Aldrig vil folk blive helt enige. Om Im vil få lov til at blive i landet, vil der aldrig være folk, der vil blive fuldstændig enige med. Man kan sige, at nogle folk mener, at man gjorde det med lidenhed. Og man kan så også diskutere, om det har været på samme måde, hvis det har været en lille dreng, eller en teenager på 15. Man kan sige, medieomtaler har en meget stor betydning i flere sager. Der sker ofte det naturlige, at en sag bliver behandlet mere grundigt, hvis den er omtalt i medierne. Ja, så man kan sige, at der altid vil være negative og positive konsekvenser ved en sag. Og ved medierne. Jeps. Det var sådan set det.